sammen, velkommen tilbage til kanalen og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave en storytime om, da nogle af mig og min mors tasker sådan næsten blev stjålet. Så jeg tænker egentlig bare, at vi går i gang. Okay, så det der sker, det er, at vi er i Sverige, og vi er faktisk i Malmø, fordi vi er på sådan en lille sådan hyggetur ting. Og så på vejen hjem, så har vi besluttet, at vi vil tage ind i sådan en center, der hedder Emporia, tror jeg det hedder. Og det ligger i nogle stationer væk fra Malmø Centrumstationen. Så vi tænkte, det var sådan på vej hjem, I ved, til Danmark. Yes, til Danmark, til Danmark, til Danmark. Vi besluttede så at tage ind i det der center. Men vi havde jo sådan nogle tasker og sådan noget. Jeg havde en taske, og min mor havde en lidt stor taske. Og så havde vi nogle poser og sådan noget med noget, vi havde købt derovre. Så ja, det gad vi ikke rigtig bære rundt på. Og derfor så fandt vi så sådan en, sådan en bagageboks ting, hvor du kan have din bagage i. Og der puttede vi så vores bagage ind. Men det var sådan skab-agtigt, I ved, ligesom de der high school skabe. Det der var med de her skabe, det var, at man sådan skulle finde på sin egen kode, og så skulle man skrive den, og så kunne man sådan låse skabet. Det lyder ret mærkeligt, men ja. Så vi fandt så på sådan 4 tal, som vi skulle skrive. Ja, så vi tog egentlig bare ud for at shoppe lidt, og ud i det der center, og så, ja, så gik tiden med det der. Jeg tror, vi var sådan ude at shoppe i nogle timer eller sådan noget. Og så kommer vi så tilbage til den der bagageskab-boks ting. Og så kigger vi så i det skab, hvor vi sådan har lagt vores ting ind, og der er ikke noget, og det står åbent. Og vi er bare sådan, what the fuck? Og så tænkte vi sådan, har vi lagt det i et andet skab, så vi prøvede sådan lidt at åbne nogle andre skabe, men vores kode virkede ikke. Så vi var sådan, okay, what the fuck, er det blevet stjålet? Hvad sker der? Og så begyndte vi bare at mistænke alle mulige, der bare gik forbi, fordi der var sådan toiletter lige ved siden af. Så vi sådan den her mand, som sådan kiggede på os lidt mærkeligt, og vi var sådan, han er lidt mærkelig, ham der. Og så vi så, at nede for enden, det er sådan, man gik sådan ind ad en gang, ikke? Og så nede for enden, så stod der, det lignede ind på hans eller os, og så tænkte vi sådan, okay, det her det er sådan ret fucking creepy. De holder sikkert øje med sådan, om vi ringer til politiet eller et eller andet, ikke? Så det var bare vildt uhyggeligt. Vi tænkte sådan over, hvad der var vigtigt af de der tasker, fordi vi havde sådan vores små tasker med vores telefoner og penge og sådan nogle ting. Men der var sådan min mors kalender, som hun sådan skriver alt ned i, og mit glattejern, og al min makeup og vi havde også, ja, det var sådan de vigtige ting, der faktisk var der i. Og vi vidste ikke rigtig, hvad vi skulle gøre, så vi gik egentlig bare hen i receptionen, og så spurgte vi sådan, kan I hjælpe? We don't know what to do-agtigt. Og de her 2 sådan damer, der stod i receptionen, de var mega chill, og de var bare sådan, ja, hvad skal vi gøre? Hvordan? Ej, er de blevet stjålet? Okay, fedt. De var i hvert fald sådan rigtig nede på jorden. Og de snakkede jo svensk, så vi havde sådan lidt svært ved at forstå dem. Men så prøvede min mor sådan at få det sagt ordentligt. Og så sagde de der damer, nå, jamen det ligger i det her skab. Og vi var sådan, hvad fuck, i et skab i receptionen? Hvorfor ligger vores ting i receptionen? Og så sagde de så, jamen det er fordi, I havde ikke låst jeres skab, så der var en, der har taget jeres ting og lagt dem over i receptionen. Og vi var sådan, what? Vi har sgu da låst det og sådan noget. Men ja, vi blev selvfølgelig rigtig glade for, at vores ting var der og ikke var blevet stjålet. Og efter det, så tog vi egentlig bare toget hjem til Danmark, så yes. Men ja, det var egentlig alt for den her lille storytime. Jeg ved ikke, om den var interessant, det håber jeg, den var. I vil meget gerne huske at abonnere på min kanal, og give videoen et like, det vil gøre mig rigtig glad. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i min næste video. Hej hej! Bands and dark grands and a purse, been the man, understand what I'm worth. Like, fuck do you mean? I never let love, I've been cut from my dreams. Just drop out a brick and that's just on the jeans. She in love with the lavish, in love with the scene. Bands in my pockets, they busting the seams, forever the plug.